AudioMicro.com. Gør du lige nu? Hej YouTube, det er IG Gamers her, og jeg håber I synes at vores nye intro er god. Og lige nu spiller jeg sammen med Optik Svend. Hej, alle sammen. Han gemmer sig. Nå, men vi vil lave vores let's play, og det vil vi så begynde med. Fuck, jeg døde. Fuck, er det dårligt. Ja, vi begynder. Hvad, du hugger noget træ, ikke? Vel, jo. Accept. Tak. Ja, og så vil vi håbe, I kan skrive feedback i kommentaren, hvis I synes, der er noget, der er dårligt, eller... Har du taget mine ting? Ja. Begynder. Men vi begynder i hvert fald, og... Ja. I må undskylde, at der er andre inde på denne server, men snart vil vi lave en privat server. Og så... Ja, så kommer der ingen ind, og så... Men den lægger ikke rigtigt, vil jeg sige. Nej, det er sjovt. Nå, men... Hvor meget træ har du, Fred? Jeg har kun 5. Nå jo, jeg har mega meget. Jeg har sådan 64 birk. Hvordan skal vores hus være, Fred? Ja. Ja, det er det, der... Det er sgu Så vi skal bruge noget af udfordringen. det. Vi skal bruge lidt af hver, ikke? Men hvor skal vi bygge det? Vi skal nok lige finde et ordentligt sted. Det må være noget rejst ud af det. Ja. Men vi kommer i hvert fald til at lægge flere videoer ud. Og det kan godt være, at der kommer nogen, hvor det ikke... Hvor Fred han... Hvor Optik Svend han ikke er på... Eller Frederik, ikke? Han ikke er på. Men så kan det være, at jeg sidder og spiller sammen med en, der hedder Bim og DX. Fuck. Om det er Jon. Jeg håber ikke, det er om det er Jonas BT1. Vi spiller på en server, den vil vi godt lige reklamere for. Den hedder Ektion, og vi kommer til at linke IP'en i... Eller... Skriv den i description. I beskrivelsen. Hvis I vil høre det på dansk. Ja. Og der er sgu nogle monster, det er godt. Nå, Fred, skal vi til... Hvor meget har du? Jeg har altså 64 birk og 5... Fuck. Skelet, Fred! Ah! Hvor er du henne? Der er et skelet, Jeg ved ikke, hvor du er. Men vi kommer i hvert fald til at lægge alt muligt ud, og så bedømme spillene. Og ja. Det bliver meget fedt. Og så derhen. Og der kommer nok også snart til at være en outro, men den venter vi lige lidt med. Den er ikke så vigtig, faktisk. Ikke lige nu, men... Nå, hvor langt væk skal vi? Jeg tror lige, vi skal ud af den her. Skal vi bo under jorden? Hey, der er en ulv. Ko! Vi skal nok ikke bo lige her. Jamen, der er ko og alt muligt. Koer? Ja, man kan egentlig se bollerne på køerne på min texture pack eller på vores. Ja. Eller er det halen? Jeg ved det ikke helt.
Jo, der er en hale, og så er der også deres ting med. Deres private areas. Nå, vi kan også... Ja, der er et hus lige Og herovre. vi kommer også til at linke texture packen, hvis I synes, den er nice nok. Så... Vi synes sgu, den er meget nice. Flyvende sand. Nå. Flyvende sand! Hvad fanden sker der? Okay, der faldt alt, da jeg lige huggede en blok. Hey, jeg har fundet en ørken. Lad komme her en valg der. Jeg kan ane dig. Men lige nu er jeg den på tjen. Hey, kan jeg komme ind i den kiste? Ja, der er sgu lige 28 saplings lige til mig. Nå. Der er lige en stige her. Hey, hvad er det der for et hus? Jamen, det er helt ødelagt, hvis du lige kommer lidt nærmere. Ja. Fuldstændig smadret. Jeg tager lige nogle rails. Nå, men skal vi bo i den her skov? Vi bor bare nede under jorden, ikke? Jo, lad os starte nede i jorden. Så gør vi det. Vi gør det, så vi lige bor ude til vandet. Og så skal vi også lige gøre det lidt flot. Jeg graver mig ned, Fred. Hvor er du hen? Jeg ved ikke, hvor du er gået hen. Prøv at lede efter mig. Jeg har bare lige gravet mig ned i jorden. Er du gået forbi sådan en lille sø? Jeg lige... Åh, du er derovre. Jeg kan godt se dig. Lige nu ligger jeg nærmest ud til vandet. Sådan der. Det er egentlig lige før, vi kunne lave sådan noget fedt noget med, at der sådan er glas ud til vandet. Ja. Jeg laver sådan en lille ting, ja. Så skjuler vi det sgu lidt. Ja, vi skal til at skjule det, altså. Bliver det nat nu? Det ved det. Eller det er værd. Så skal vi nok til at lave noget wood. Fred! Vi skal til at lave noget af det der. Jeg laver crafting. Ja. Men ikke bruge birkwooden til at lave crafting. Nej, heller ikke. Eller bruge den der anden slags. Den anden, det skal vi bruge til huset. Jeg har en rigtig god måde at bygge den flot. Så jeg lukker altså hullerne. Sådan. Fuck, der blev helt sort. Ja. Med mig kan man sige. I må sgu lige leve med det et lille stykke tid. Ja, det kan vi nok godt. Fred, har du lavet en crafting? Ja. Måske, jeg sætter den bare lidt der. Begynder du lige med at mine, eller? Ja, jeg skal nok begynde med at mine. Jeg kan ikke se noget af. Jeg kan lige tage det sted, hvor det Der. det var nok forkert lidt. Ja, vi gør det bare hjemme. Skal du også have en, bare en axe til næste morgen? Ja. Eller nej, lad være med at lave den. Jeg gider ikke at lave den. Jamen, jeg kan lige så godt mine mig til det. Nu miner jeg ned først. Men allerførst vil jeg godt lige have en stone. Sådan der. Så. Fred! Når man tager en pickaxe og højre klikker på den, så kan man se, hvem der har lavet den og sådan noget. Og hvordan du har ødelagt den. Du har ødelagt den med noget dirt. Nu er jeg på blokken. Ja, hvis du højre klikker med en pickaxe i hvert fald. Så, nu skal vi lige bruge. Prøv lige at kaste mig alt dit birch. Dirt? Nej, der er lysetræ. Du får bare alt mit slags træ. Sådan noget birks. Kan vi jo lige hugge lidt stone, så vi lige kan finde ordentligt stone. Godt. We're going down the south, but gonna have myself time. Fuck a face everywhere. Oh. Damn.
Men vi håber, at vores YouTube-videoer bliver sjove, og I gider at se dem, hvis I ser dem lige nu. Det er sådan, ja. Okay, YouTube. En fjende, I alle sammen nok har, det er gravel. Hey, jeg har allerede fundet sådan en slags hul. Jeg kommer lige op til dig og giver dig noget stone, så går jeg lige ned og undersøger den. Jeg kan slet ikke se, hvad jeg laver, men Kan du ikke lige sætte din lysstyrke så lidt op? Jo, jeg har den helt op. Lol. Så din... Den er nok ligesom dig. Nej, men lige nu kan jeg sagtens se det. Jeg behøver ikke engang lys. Men jeg kan godt se noget, det er bare... Lige nu er jeg sådan en nattedyr, Fred. Ellers ville jeg ikke kunne se, hvor jeg fik. Jamen, den er private, min kiste. Vi laver bare lige noget charcoal. Ja, du får lige noget cobblestone. Det havde jeg virkelig der. Her. Vi gør bare en ovn der. Men jeg tror godt, man kan tage det fra. Ja. Jo, det kunne man godt. Synes du, jeg skulle gå ned i den der er noget kul dernede? Det er sygt dejligt. Jeg prøver lige at undersøge. Hey, fik du lige... du bliver mig lige præcis nu lige gør nok jeg til det os. ulovligt. Der er iron og alt muligt hernede. Jeg må lige nødt til at gå ned efter det. For jeg kan ikke holde mine fingre væk. Hvorfor er det ulovligt? Jeg huggede lige under mig. Nå, på den måde. Ja, det er ikke ulovligt. Jamen, nej, det var ikke så langt nede, så det betyder nok ikke så meget. Nej, men hullet, det er sådan rimelig... Fuck off face. Har du en idé om, hvornår? Og I må undskylde alle de bare sidder i chatten, hvis det er sådan lidt irriterende, men... Ja, sådan er det jo på servers. Snart laver vi en... vores egen server, og så kommer der sgu ingen idioter, der sidder og skriver. Det glæder vi os sådan rimelig meget til. Gravel, man kan sgu ikke bruge det til en shit. Ja, den er flint. Det er også det eneste, man får ud af det. Iron Fred. Det er rimelig fedt, synes jeg. Gulv, hvad skal det lave? Jeg går lige altså lige... Skal jeg komme op til dig? Det ved jeg ikke. Nej, jeg er alligevel som... Nej, det skal i hvert fald lige være lidt dybere. Jeg laver lige en vej. Vi skal også lige have lavet lidt for jer. Ah, fuck! Lortekrabbel. Jeg ved ikke, hvad jeg er i gang med lige nu i YouTube. Det må I lige undskylde. Nu der kommer lys. Fred? Hvorfor har du sat den der? Lige... det ved jeg ikke. Det er fejl. Jeg skal lige have sat noget lys. Vi skal lige have lavet lidt højere. Også. Hvad er du i gang med at lave? Altså ovnen, der laver jeg bare charcoal. Ellers så er jeg lige oppe sådan noget. Jeg gider ikke det der magic-spil. Jeg kigger lige om det er dag. Nej, det er stadigvæk med nat, så vi skal nok lige passe lige lidt på. For at du skal passe på, at vi ikke hugger os ud. Jamen, jeg tror ikke. Vi laver en lille hyggehule. På et eller andet tidspunkt, ikke? Så henne i den anden side her, ikke?
Her så hugger vi os ned, og så hugger vi os op, og så laver vi sådan en lille spisestue. Ja. Vi skal også have lavet en gang hen til den der sø. Måske skal den faktisk gå lige der. Så går der ud til et sted, hvor der kommer sådan et klasserum. Bare lige gå lidt ned. Ja. Nej, men det behøver ikke at være under. Det kan også godt bare være sådan en side. Skråstreg. KRE. Move. Sådan der, fedt, så er den væk. Godt. Så spørger jeg lige, hvordan... Men ja, det er godt. Private på... Fedt, så skal du bare skrive det der, han har skrevet i chatten. Hvem er det, der sidder og skriver det der? Er det en eller anden, der sidder og skriver det? Der fik jeg faktisk med det. Det er faktisk også ved at være dag. Steg C. Friday. Min vens navn. Optics Svend. Fedt. Nu har vi lavet magic spell og sådan noget fra og til. Hey, det er morgen. Skal jeg lige lave en økse til dig? Ja, nu skal jeg lige se, hvad jeg tænker. Jeg skal også have en eller anden form dør her med den. Hvad laver jeg, mand? Jeg skal lave en økse. Fred? Tag øksen. Så, der mangler så mange vildt op, men det er lidt ligegyldigt. Nå, vi skal faktisk også lige have noget sand, så laver vi en skov. Nå YouTube, jeg tror det blev alt for denne gang. Se med næste gang i episode 2. Vi ses YouTube. Husk at subscribe. Hej. Fred, vil du sige farvel? Farvel. Husk at subscribe YouTube. Hej!